Jeg vil gerne gøre rede for formlen for bestemmelse af arealet af en trekant. Arealet af en vilkårlig trekant kan altså findes ved at sige areal lig med en halv gange a gange b gange sinus c. Jeg har altså her tegnet en vilkårlig trekant, hvor jeg altså nu vil tegne højden, og den tegner jeg fra vinkelspids A. Og højden kommer altså derfor til at hedde HA, og vi kalder den D her. Og da trekanten er spidsvinklet, så falder højden altså her inden for trekanten, som vi har tegnet her. Men hvis nu at vinklen B havde været stum, så var højden faldet uden for trekanten. Og vi kender jo formlen for arealet, så nu skal vi finde højden, og det skal vi gøre ved at regne på den nye trekant, som vi altså har, ADC. Og da trekanten ADC er retvinklet, så gælder det altså, at sinus til vinkel er lig med modstående divideret med hypotenusen. Det vil altså sige sinus C er lig med HA divideret med B. Og det er fordi, at HA er altså den modstående fra sinus C, og hypotenusen er altså B her. Nu skal vi så gange med B på begge sider for at få HA til at stå alene. Så det gør vi ved at sige B gange med sinus C lig med HA divideret med B gange med B. Så nu går B og B altså ud med hinanden. Så der altså kommer til at stå B gange sinus til C er lig med HA. Og da vi allerede kender formlen for udregning af areal, er areal lig med en halv gange højde gange grundlinje. Så kan vi altså indsætte de værdier, som vi fandt frem til tidligere. Så det vil altså sige, at den kommer til at hedde areal lig med en halv gange HA, det vil altså sige højden, som vi fandt heroppe, gange A, som er grundlinjen. Så nu indsætter vi så B gange sinus C er lig med HA i den her formel. Så der får vi altså areal lig med en halv gange A gange B gange sinus C. Og hermed er beviset altså ført. Man kan også gøre det, tilsvarende med T lig med en halv gange B gange C gange sinus til A. Og man kan gøre det med areal lig med en halv gange A gange C gange sinus
til B.